Det regner. Hej, vi skal i sommerhus, og det har jeg sådan tænkt mig at vlogge. Så jeg håber selvfølgelig, at I vil se med. Så yes! Yes, nu er det blevet lidt senere, klokken, hvad er klokken? Klokken den er 6:30, og vi skal tage ud og spise, vi skal op på Generalen, og det er sådan en, en restaurant, som der er her i Tranekær, fordi vi er på Langerinde nu, hvis I ikke lige har fundet ud af det. Og det er sådan en mega sej restaurant. Det er nemlig mega sej, fordi man sidder inde i sådan nogle hestebås og sidder og spiser, så det er mega sejt. Og det er faktisk vores egen sommerhus, det her, hvis I ikke lige vidste det. Sejt! Nemlig. Så har vi fået forret. Vi har fået et eller andet kylling eller sådan noget. Så har vi fået sådan nogle grønne shots og sådan. Det er sgu lækkert, du. Nu har vi fået vores hovedret. Det var et eller andet kød. Ribeye. Ja, ribeye med sådan nogle kartofler. Her, der har croissant stået. Nej, croissant. Croissant. Det er ikke zoomet. Sådan der. Se, så er der sådan noget heste noget her. Det er fucking hyggeligt. Så står der bare navnet hele vejen. Og så er der pitranden. Det er sådan noget bowling. Jeg gider ikke at zoome. Det var den forkerte vej. Yes. Hej, godmorgen. Nu er det en ny dag, og vi er på vej. Vi er, jeg ved ikke lige, hvad jeg vil sige. Men vi er ude at gå. Er det ikke dejligt, mor? Jo, det er skønt. Først, han har glemt at... Hej. Stoffer, han er bare outsider. Jeg joker altså bare. Men ja, vi er i hvert fald ude at gå sådan en lille tur her ned til vandet. Fordi det kunne lige være hyggeligt. Beneath the lights of paradise, I feel invincible. The sun, the moon, they shake. Moment. Nej, okay. Det er godt nok en smuk udsigt der. Man kan se byen derovre, Lundeborg, hvad fanden det hedder. Hvor går vi hen? Yes, vi går også længere, end jeg lige havde regnet med, så det... Nu der har vi lige været ind og handle, og jeg har købt Capri med sådan noget cola. Fordi det er mega lang tid, siden jeg har fået Capri. Så det havde jeg lige lyst til. Og lige nu der er Moody og Fej lige ind og kigge på sådan en... Jeg ved faktisk ikke, hvad der er. Det er sådan noget nyt noget, der er kommet i stedet for et bolsjebutik. Det er pisseirriterende. Åh, det er pænt inde i hendes hus. Oh my god. Hvad sker der? Fuck, mange kaktusser. Men yes, nu der sidder jeg bare og venter på, at de kommer ud igen. Nu der har vi faktisk siddet og spillet Matador, hvor der bare skal noget, så får man lidt, så holder vi lige en pause. Men yes, det er det simpelthen mine penge, det tror jeg godt, man kan suge det op igennem næsen. Det har jeg faktisk prøvet her en anden dag med Pepsi Max, men jeg turde det ikke. Big moment. Action. Åh, du er syg! Wow. Men altså, det er bare fucking lækker, men vi kan bare sukker på. Wow. Improve our brethren. The crowds of the disallowed. Yes, det var alt for denne vlog her. Jeg håber, at den var ved at se, og at I gad at se den. Ja, hvis I kunne lide denne video her, og I synes, at jeg skal lave sådan flere sådan små vlogs-agtige, så må I meget gerne smide like. Og hvis I vil se mere til mig, så må I selvfølgelig meget gerne abonnere, og så håber jeg selvfølgelig, at vi ses i min næste video. Hej hej!